Når man bliver gift, og når man har sølvbryllup, så er man konge og dronning, og derfor så skal hovedparret have lov til at sidde. Værsgo, sæt jer. Det må de selv bestemme. Nej. Må du det? Nej, det skal de Sådan der. Og nu er det jo sådan, at for at vi alle sammen rigtig kan se dem, nyde dem, og de kan nyde hinanden og selskabet osv., så skal vi have mændene herhen og løfte herren her godt op i vejret, og det samme skal ske nede ved kværen. Og imens så spiller vi det. Og så må de gerne mødes til sidst. Oppe!